Ja. Velkommen til Georg Brandes-selskabets arrangement, Venstrefløjen og højrepopulismen med Preben Wilhjelm. Og med udgangspunkt i Preben Wilhjelms erindringsbog, Man kan sagtens være bagklog. Allerførst en rigtig dybfølt tak til Politikken, hvor vi, Georg Brandes-selskabet, kan afholde vores arrangementer her i Politikken. Med de historiske rødder, Hørup, Edvard Brandes, Georg Brandes, så føler vi os meget hjemme her på Politikken. Jeg tror, at alle kender Preben Wilhjelm. Preben er altid meget engageret i samfundsforhold, skarpt, formulerende og kritisk. Men meget troværdig og med dokumentationen altid i orden. Alligevel, til trods for, at I kender Preben, en ganske kort introduktion til de utallige mange aktiviteter, som Preben Wilhjelm har været involveret i. Preben Wilhjelm er uddannet atomfysiker, har en licentiatsgrad i jura, og så vidt jeg har forstået det, Preben har du også været leder af i en periode af dokumentationsafdelingen i Danmarks Radio. Og så har du blandt andet også været uddannelsessekretær i min fagforening, Yngre Lærer. Preben har været mange år medlem af Folketinget for VS og dybt respekteret fra alle sider i Folketinget. Det er på baggrund af disse store politiske erfaringer fra en spændvidde af store begivenheder, den kolde krig, det første arbejderflertal og 68-oprøret, murens fald og den største økonomiske krise siden 30'erne, at Preben er kommet til stede her i dag. Det sidste omkring den store økonomiske krise har du jo skrevet en pamflet over krisen og den udgivende systemkritik. Og så vidt jeg husker, så blev den trykt i 5 oplag. Og jeg kan da huske, at den igennem mange uger lå nummer 1 på Politikens festside. En rigtig varm velkommen til Preben Wilhjelm. Og programmet bliver sådan, at Preben Wilhjelm indleder i cirka 30 minutter. Så tager vi en pause på 10-15 minutter. Og så er der derefter debat med Preben frem til kl. 19. Der kan, som I alle sammen allerede har konstateret, købes kaffe, te og øl og vand dernede bagved, og toiletterne de ligger den vej. Velkommen. Ja, tak for det. Jeg vil lige sige til den der stuepranger, vi opsætter det 40 minutter. Det tager du bare. Ja, jo. Nå. Jeg var ikke til at drive og skrive erindringer. Jeg synes, der trykkes alt for mange ligegyldige erindringer, ikke mindst fra afdankede politikere. Jeg ville nødig havne i den der brokkasse. Der skete det for 11-12 år siden, at jeg lige pludselig, jeg tror i løbet af mindre end 2 måneder, fik 8 henvendelser fra forlag, der spurgte om erindringer. Lidt variation, dit liv, VS' historie, Venstrefløjens historie og alt det der. Og der har ikke været nogen før. Og lige pludselig kom den der på, så jeg tror, de har sådan en industrispionage på forlaget, når en eller anden får en idé, så lynhurtigt, så står de andre på nakken af hinanden. Og jeg værer mig, fordi altså, det er jo meget skægt at sidde og snakke med venner om, hvad der skete, og nogle forskellige anekdoter, men altså, hvad er rart egentlig i andre mennesker, og hvad interesse kunne de have i det. Men især Gyldendal var ihærdig. En af deres redaktører, Dorte Ejnersen, blev ved, og til sidst så snakkede jeg med dem, fordi jeg havde lige været ringet op af en, jeg tror, at bibliotekar over i Bording Kommune, der sagde, jeg har været med i analerne her i kommunen, og jeg kan se, at vi i begyndelsen af 50'erne, der havde vi en vikarlærer ude på en landsbyskole, enelærerskole,
et helt år som hed familien. Var det dig? Det var det altså. Der var jeg 18 år. Kan du ikke skrive noget om det? Nej. Men hans opringning fik det alligevel til at køre lidt i hovedet. Hvordan var det, jeg havde haft med de der unger? Og den der dybt indre missionsbefolkning, jeg som fuldstændig gudsfornægter havnede i, og i forhold til dem og skolen i det taget. Så jeg begyndte at skrive lidt på det der, og sendte ham det så 25 sider. Og fik så mange positive henvendelser bagefter. Det havde været meget interessant tidsbillede, det var sådan det vigtige i det. Så da Gyldendal blev ved, så sagde jeg, I kan lige prøve at se på denne her, jeg for nylig har skrevet. For hvis man kan lade være med at lave min livshistorie, men lave nogle tidsbilleder, som jeg har været vidne til, så synes jeg, det er noget andet end erindringer. Så kiggede vi på den, og så fandt jeg for det, jeg kalder Schopenhauer-finten. Den gamle organ Schopenhauer, han har skrevet mange ting, men en man sådan husker, og da jeg sad ude i Herskov for mere end 60 år siden, at jeg læste ham, men sådan en man husker, det er sådan en, der går rigtig hjem. Man skal passe meget på med ironi, det bliver så let misforstået. Men der er en form for ironi, som går rent hjem, uanset hvor groft overdrevet den er. Det er skamros. Og den fangede de mig på, da de havde læst det der, så siger de, nej, det er jo på niveau med Hans Edvard Nørgaard Nielsen. Og da jeg er en stor beundrer af Hans Edvard, så det var lige at tale, ikke? Og så prøvede vi. Og det var så denne her, der kom for 10 år siden. Hvor der udtrykkeligt står, det ikke er erindring. Hvor der udtrykkeligt står, det er nogle nedslag i tiden, og vores overflød, der står i titlen, fra min tid. Ikke desto mindre, så blev jeg for nogle år siden regnet op af min rigtig, rigtig gode ven gennem 50 år. Tine Bryg. Hvad har det været? 4-5 år siden. I hvert fald før hun døde, ikke? Skønt man ved sgu aldrig med Tine, vil jeg sige. Men i hvert fald ringede hun, så du bliver nødt til at købe Weekendavisen på fredag. Jo, fordi nu har de kørt en kampagne i flere uger, at på fredag, der vil venstrefløjens KF'er, og det er blandt andet dig og mig, og vores ven Bente Hansen og nogle andre, vi skal hænges ud for vores fortrængninger og alt det, vi har løjet om, og alle de ting, vi ikke fortæller. Og det vil Bo Bjørnvig gøre ved at gennemgå vores erindringsbøger og sige, jeg skal ikke skrive nogen erindringsbøger. Han er ikke desto mindre, det vil han gøre. Så jeg brugte jo pligtgyldigt 32 kroner og købte Weekendavisen, og Tine skylder mig den stadigvæk, fordi der var jo ikke noget som helst, altså. Han skrev måske en spalte om min bog der, og kunne ikke nævne nogen fortigelser eller nogen fortrængninger. Det eneste, han nævnte kritisk, det var, og derfor det er lidt vanskeligt at finde ud af, hvad skal man egentlig skrive i en erindringsbog. Men hans kritik, det var, jeg havde ikke skrevet om mit sexliv. Nu slader bevares altså. Hvis jeg havde været Jørgen Leth eller Annette Linnet eller Susanne Brøgger, ikke, så kunne det måske være relevant, fordi de har dog været ude og markere nogle ting, ikke? Men det er sgu ikke noget, jeg nogensinde har gjort noget særligt ud af. Okay, jeg har støttet lavere sidestilling af aldersgrænsen for sex, uanset om det er homo eller hetero eller hvad det er, og så forskellige andre ting, som er almindelig frisætte. Men ellers er det ikke noget, jeg har gjort noget særligt ved. Men det synes jeg altså Bo Bjørnvig, at det mangler virkelig, ikke? Og så er det klart, så bliver man endnu mere usikker på, hvad fanden skal der med en erindringsbog? Det havde jeg aldrig nogensinde forestillet mig, og gør det egentlig stadigvæk. Her i anden omgang, der var 6 Schopenhauer-finten. Men det var den gode Dorte Ejnersen igen, som jeg havde haft et glimrende samarbejde med om den der første bog. Nu er hun kommet til Lennart Ringhoff, og henvendte sig adskillige gange, om det skulle genoptage det samarbejde. Det havde været ret sjovt, og det havde været udmærket, og det havde... Og til sidst så tænkte jeg, fordi der var hende, jeg tror ikke, der var andre, der kunne overtale mig, så siger jeg, okay. Lad os så prøve. Og der vil jeg sige, hun har været fuldstændig umærkelig. Altså, denne her var stoppet mindst 2 gange undervejs, så havde det ikke været så dårligt. I er blevet sparet for i hvert fald 150 sider, som hun sagde, det der skulle interessant. Det der skal skrives fuldstændig om, ikke? Og stadigvæk er det svært at sige, hvad der skal med. For blandt andet denne gang havde jeg tænkt,
det var dog en vigtig del af mit liv, at jeg er uddannet kernefysiker og var fuldstændig ovenud betaget af, hvordan klimaet var på Bohrs Institut dengang jeg var der. Helt enestående i hele verden, helt enestående forskningsmiljø, og prøve at formidle de der ting. Men så tænker jeg, jeg vil også lige prøve, om ikke jeg kan beskrive på bare et par sider, hvorfor det kan være så fuldstændig inciterende og interessant og engagerende og fascinerende at bruge det meste af 2 år på sit liv for at finde ud af, om titan 47-kernen kugle rundt, eller lidt fladtrykt, eller lidt aflang. Og hvad er det for en sammenhæng, det indgår i? Og det prøvede jeg så på 2 sider, og synes, det var sgu lykkedes at gøre det fuldstændig forståeligt for en enkelt menneske, ikke? Og Dorte sagde, nej, det kan du godt. Så det røget ud, ikke? Og til gengæld har jeg fået, jeg ved ikke, hvor mange henvendelser fra fysiklærer rundt omkring i landet, der siger, vi har fået at vide, at du havde skrevet et par sider om det der med dit forhold til fysikken og kernerne og sådan noget. Og hvorfor er det med? Så altså sexliv eller titan 47, ikke? Det er svært at vide, hvad der er interessant for andre mennesker. Jeg synes i hvert fald, at det er meget privat, der er ikke særlig interessant. Og jeg går ud fra, at de folk, der gider læse på om hvad jeg har oplevet, at det er folk, der mest kender mig fra politiske aktiviteter og nærmest omegn. Men jeg synes, at opvæksten kan være interessant nok. Altså, hvor kommer vi fra hver især, for at forstå lidt af, hvad der sker. Så den er så taget med i den der bog. Men ellers, så det er ligesom det der stykker om skolen derovre i Bording Kommune, Agerskov Skole, at det er et tidsbillede. Og min opvækst, det er også et tidsbillede af mange ting, som vil være fuldstændig overraskende for folk. Ikke? Jeg er som regel blevet opfattet, som de troede, jeg kom fra sådan et bedre folks hjem oppe nordpå, ikke? Og med den uddannelse og det der lidt mærkelige navn og sådan noget. Det gør jeg altså det stik modsatte. Og det har jeg aldrig givet rej, hvis folk havde en misforståelse. Det var noget forloren arbejderisme, hvis man endelig skulle slå på sin lave sociale baggrund. Ikke? Men det er der nogen, der har brug for, ikke? Altså Rit og Helle og Pia Olsen og sådan noget. De slår meget på det der, ikke? Altså det har jeg aldrig fået noget behov for, men det er da en meget skæv historie for nogen, kan jeg forstå alligevel. En anden ting, som måske er ikke helt så vanligt for, når man kalder det en erindringsbog, det er, at jeg insisterer over for Dorte på, at jeg vil fandme have lov til at køre nogle af de der ting op til nutiden. Så det, der sker i nutiden på en eller anden måde, kommer i perspektiv i forhold til, hvad jeg kunne skrive om, hvad der skete for 30-40 år siden, for eksempel. Så det er gået ind. Det er for eksempel sådan noget som en fuldstændig parallel mellem SF's fald fra tænderne i 67, og så til deres fald sidste år i 14. Begge gange i en bestræbelse på at være et regeringsdueligt parti og ikke have sit bagland i orden osv. Også med nogle forskelle naturligvis. Med sådan nogle paralleller der, at tænke sig, at de kan lære kæft af den der fuldstændige opsplitning, de var udsat for, eller vi var udsat for i 67. Og så nogle ting, som rækker op til vores tid. For eksempel er der mange punkter, hvor jeg kan sige, at den venstrefløj, i hvert fald som jeg tilhørte, at der var en forudsigelighed og en vilje til at tage kontroversielle emner op, som på en eller anden måde stiller det i relief, når de der problemer dukker op i dag, og man tror, de er ganske nye. Nej, de er forudset, de er foregrebet, vi forsøgte at dæmme op for dem for 30, 40, 50 år siden. Lad mig sige sådan noget som, at diskutere de økonomiske modeller, som Finansministeriet bruger fuldstændig bevidstløst, og som politikerne tror er en guddommelig åbenbaring, det rene sludder. Den diskussion prøvede vi at rejse helt tilbage i 75. Lad os se på, hvad det er, der ligger af skjulte forudsætninger i de der økonomiske modeller. For det er sgu da nogle mærkelige resultater, de altid kommer med, det som snydt ud af næsen på Glistrup. Løsningen er altid at skære den offentlige sektor ned til sokkerholderne, så går det skide godt. Lad os se på, hvad der er indbygget af fordomme i de der modeller. Det var der ingen interesse for. Men det der vigtige problem, som Lykketoft i hvert fald er blevet opmærksom på inden for de sidste par år, at det faktisk er taget op for 40 år siden af venstrefløjen for at problematisere det. Skattely blev i den grad taget op af VS dengang. Miljøspørgsmål, vi var til grin, fordi vi i vores første program, det var et miljøprogram. Det var fuldstændig latterligt. Seriøse partier, de kom sgu da med et boligprogram og et skatteprogram og et udenrigsprogram. Et miljøprogram, det var fuldstændig til grin.
Alternativ energi. En stribe af forslag, som de dengang sagde, det er fuldstændig urealistisk, det er noget, der griber ud af luften. Det var velfunderet på Risø-undersøgelser osv., altså vindmøllestationen på Risø, osv., men det blev afvist fuldstændig urealistisk, når det påstod, at man kunne uden større besvær dække 15% af Danmarks energiforbrug med vind. Det er overgået for længst, men dengang totalt nonsens, mente man. Begrebet bæredygtighed, vi havde det ord, vi brugte nogle andre ord, men det var faktisk det, der lå, når vi sagde for vores vedkommende, alle vores forslag til løsninger af det ene og det andet, de skal overholde den betingelse, at de ikke gør det sværere for andre at løse deres tilsvarende problemer. Og andre, det kunne så være udlandet, eller det kunne være vores efterkommere. Det var et princip, vi simpelthen lagde ind, uanset om vi stillede beskæftigelsesforslag, eller hvad vi stillede. De skal være, og vi kendte det var mange år før Gro Harlem Brundtland lancerede ordet bæredygtighed. Salget af dom til Goldman Sachs. Corridans påstand om, at han kan ikke udlevere materialet, fordi det er fortroligt og vil ødelægge statens muligheder for at drive forretninger. Og den ene efter den anden af de ordfører, der har forsvaret det der salg, stiller sig op og siger, jamen det er ikke kutyme her i Folketinget, det er løgn. Det forsøgte Arne Christiansen i 79, da han købte 55 milliarder kubikmeter gas fra Nordsøen, fra DUC. Den største handel Danmark nogensinde har indgået. 6 gange større end århundredets største våbenhandel med de 60 jetjæger. Det var virkelig stort, og han ville kun offentliggøre en pressemeddelelse på en halv side. Han ville have, at Folketinget skulle tage stilling til hans salg, uden at kende leveringsprofilen, prisrelationerne eller noget som helst, til det her største salg nogensinde, uden at Folketinget fik kendskab til kontraktens reelle indhold. Alle andre partier åd den der, og vi protesterede som død og helvede i 3 måneder, før det lykkedes at få præsidiet til at sige, at det går altså ikke. Du bliver nødt til at lægge den kontrakt frem. Ganske vist fortroligt, og med forbud mod at memorere, og med forbud mod at skrive af, osv. osv. Men det må lægges frem for folketingsmedlemmer. Det blev den så, jeg skrev af fra morgen til aften, de 3 gange. Eller tage sådan noget som Mellemøstkonflikten. Den gang var man simpelthen stemplet som antisemit, hvis man bare ømte en smule om, at der altså også var en palæstinensisk side af den sag. Sten Folke, min kollega i gruppen, fik en retssag, fik en beskyldning om antisemitisme på halsen, så han var nødt til at rejse en jødesag for at blive renset. Der var sgu ingen andre, der tog at sige noget som helst positivt om den palæstinensiske sag i de der år. Og hvis man bare prøver at være en lille smule afbalanceret, ikke mere end alle andre undtagen Søren Espersen er i dag, så var man altså stemplet som fuldstændig enhøjet jødehader. Altså, nogen skal starte de der diskussioner. Og det er en forpligtelse for små partier. Når vi har en spærregrænse på kun 2%, så må det være en forpligtelse for de små partier at tage de kontroversielle spørgsmål. Der er nemlig ingen andre, der tør. De er altid bange. Bare de kommer op på noget 10%, så er de altid bange for at miste stemmer på at være kontroversielle. Så det må være andre, der gør det. Så i forbindelse med dissidenterne i Østeuropa. Det var der også, der havde forbindelse med de dissidenter. Det var der også, der læste Havemann og Rudolf Barrow og alle de der østeuropæiske dissidenter. Det var der ikke Anders Fogh, eller Bertel Haarder, eller Per Stig Møller, eller de der folk. Og heller ikke Socialdemokraterne. Alligevel bliver beskyldt for at dyrke det der diktatur derovre. Nej, vi dyrker sgu dissidenterne. Jeg kan fortælle jer, at den er værd at klive op, at umiddelbart efter, at jeg havde skrevet denne her, den kom i november, så kommer der en forskningsrapport fra det Kongelige Bibliotek af en forsker, en historiker, jeg aldrig har hørt om, der hedder Bent Bo, som har haft adgang til alle dokumenter nede i de der Stasi-arkiver og Securitate-arkiver og KGB-arkiver osv., med et eneste formål at finde ud af, hvem var de danskere, der havde forbindelse med de østeuropæiske dissidenter. Det er en meget, meget overbevisende og gennemført rapport, veldokumenteret. Det er udelukkende venstrefløjsfolk. Undtagen en enkelt præst, der smuglede bibler til Rusland. Det var, hvad en kunne mandes op til. Det var også der smuglede misnægts brev fra fængslet ud til den vestlige offentlighed, så det blev offentliggjort. Nu var en værkesensation, blev offentliggjort første gang her i Politikken næste morgen, da vi kom hjem med det der brev, vi havde skjult. I det hele taget, altså, der er så mange
spørgsmål fra den gang, som jeg synes, vi i den grad står os ved i dag. Forudseende og rejse kontroversielle sager. Men dengang, hvis man skal benytte Flemming Roses ord, så gav det bare anledning til håb, spot og latterliggørelse. Og det har jeg sgu helt fint med, altså det gør sgu ikke så meget. Det er som sagt, det må være de partier, der lige klarer spærregrænsen, der har en forpligtelse til at gøre de der ting, de andre ikke tør. Der var andre ting, vi gjorde, som var ret usædvanlige, som vi savner i den grad i dag. Det var forståelsen for, at humor er altså et stærkt redskab, også i politik. Hvis man kan få grinet på sin side, så har man næsten vundet. Og det var der jo dengang, ikke? Jeg taler ikke bare om bevidst arbejdssky elementer, der kom med den der medvind på cykelstierne, og hvor sidder brevsprækken på en ubåd og det der ting, ikke? Solvognen, hvor fanden er der noget, der ligner solvognen i dag? Hvor er de der unge mennesker, der svarer til dem, der lavede solvognen med alle deres fantastiske, øjenåbne happenings og så videre, ikke? Der er blevet en kampagne mod rustningskapløbet. Så var en af de vigtigste plakater, man havde, det var et billede af en stor fortidsøjle. Og så stod der, uddød, for meget panser, for lidt hjerne. Altså, den måde at tage en diskussion på, ikke, det er jo simpelthen, det er jo guddommeligt morsomt, ikke? Da striden var om de der nye raketter, der skulle stilles op, og vi havde fodnotepolitikken, ikke? Der var en af plakaterne, der blev lavet, det var, nej til nye raketter, brug de gamle først. Altså, ja. Eller A-kraften. Modstand mod A-kraften. Jeg er da fuldstændig overbevist om, at noget af det, der virkelig gjorde udslaget der i sommeren 77, hvor man ville have vedtaget den. Man manglede kun en krafttrædelseslov, man havde besluttet, at det skulle laves, man havde de 5 steder, alt var besluttet i Folketinget. De var bare lidt nervøse ved reaktionen, og derfor ventede de til, man skulle vente til august til en ekstra nærsamling for at vedtage den. Og i mellemtiden voksede OA altså så store, og så kommer Niels Hausgaard med sin sang om atomkraften. Ikke? Der er pris og den der atomkraft, det, så der ikke er et øje tørt. Og det er fandme så morsomt, at det fik det halve land til at ryste på hovedet af det der, og han fik grebet på sin side. Ikke? Så var der happenings i Folketinget, jeg fik ikke noget at fortælle om. Jeg fortalte nogle af dem i den gamle bog, det er for 10 år siden, og jeg har nogle andre, vi havde rigeligt af dem til, at man godt kan sprede dem over flere bøger. Da Schlüter kom til og havde lovet en hel masse privatisering, men han kom ikke rigtig ud af røret, så tænkte jeg, så må vi sgu da hjælpe ham, ikke? Og så lavede vi en buket på, jeg tror, 8 de mest vanvittige, troede privatiseringsforslag. Men bygget op efter alle kunstens regler, der var beregnet, som Produktivitetskommissionen ville have gjort det, nøjagtigt hvad er udbyttet af det her, og hvorfor er det fornuftigt osv. Så det var fuldstændig sprøjtende benegalt, for at få lavet det rav i den. Ikke? Et af forslagene, det var, at man skulle privatisere kirkegården, for det lignede jo ikke noget, det kun kostede 200 kroner for nyt gravsted i 10 år. Den reelle markedspris, den kunne vi jo se lige på gaden uden for Existens Kirkegård, ikke ude på Jagtvej. En parkeringsplads af nogenlunde samme større, det kostede 6 kroner i timen. Og hvis man privatiserer den der, så ville man hurtigt finde på nogle mere rationelle løsninger. Det kunne være lodret deponering, ikke? Det kunne være vælger og afsting og så videre. Altså, Henrik Christoffersen, der på regeringsvejen skulle modtage de der forslag, han var nødt til at lade, som om han skulle have vand hen med vandbordet. Fordi han i den grad knækkede sammen med grin, ikke? Da han skulle modtage de der. Den der privatiseringsdebat, den afslutter jeg i øvrigt, jeg overfører på den, med at citere Ivan Malinovski. Jeg mener, han var den skarpeste politiske pen i vores generation. Og han skrev ganske få linjer om privatisering. Privat er et ord, der kommer fra latin, og som betyder at berøve. Og så går der bare 5-6 linjer, og så har han i den grad sat hele privatisering, i den grad analyseret hele foretagendet og sat det i perspektiv, og hvad ender det med, at vi til sidst er berøvet al gensidighed, så vi ikke længere er noget folk. Når man opgiver de fælles elselskaber, når man opgiver de fælles teleselskaber, når man opgiver den fælles vandforsyning, når man opgiver og sælger ud af arvesølvet der, er der til sidst ikke, altså, det kunne have været, han kunne kalde det sammenhængskraft.
Det er simpelthen så præcist. Og dem, der trykker Folketingstidens forhandlinger i Folketinget, sætteren, eller hvem det nu var, de har sans for det der, så den blev ikke bare sat op sådan linje for linje med nogle skråstreger imellem. Nej, den blev sat op som et digt. Jeg tror, det er det eneste digt, der står i Folketingstiden de sidste 100 år. Det er det der af Ivan Malinovski. Jeg tager nogle af de andre som kulturmennesker. Jeg vil jo helt alvorligt påstå, at der har ikke været nogen dansk politikere i hele det sidste århundrede, som har haft nær samme indflydelse på, hvordan vi ser på hinanden, hvordan vi omgås hinanden, hvordan vi indretter vores boliger, hvordan vores seksualmoral, hvordan vores holdning til børn osv. er. Alle de væsentlige ting, og ikke bare om skatteprocenten skal være 24 eller 26 for selskaber. Alle de vigtige ting, der har ikke været nogen som helst politiker, der har haft nær den indflydelse som PH. Helt seriøst. Jeg går så vidt at sige, at jeg kender ikke nogen amerikansk politiker, der har haft nær så stor indflydelse på amerikanernes holdning og tænksomhed osv. Desværre kun cirka halvdelen af amerikanerne, som Bob Dylan. Sådan er det. Tænk en gang, om de afskaffede de der spindoktorer og ansatte nogle kulturpersoner i stedet for. Nogen, der kunne analysere en situation fuldstændig skarp, som Ivan Malinovski. Nogen, der kunne sige tingene råt for usød og samtidig lidt over streg, som Yahya Hassan. Prøv at slå op på hans 50-52 minutters tale der på YouTube. Den er virkelig værd at høre. Det er så formuleret, og det er så skarpt. Og han kommer med alle vores litorner og jogger på dem. Det der med højrepopulismen og venstrefløjen, der vil sige, ja, men det er jo ikke kun til højre, der er populisme. Der har sgu altid også været populisme på venstrefløjen. Og lad os bare tage som historisk udgangspunkt, og som en af de mere markante, EF-afstemningen i 72. Hvad var det, man kørte den der modstanderkampagne på? I meget stor stil i hvert fald. Kan I huske den der plakat med den lille dreng på en 6 år med tårer i øjnene, og så teksten: jeg vil være dansker, når jeg bliver stor. Altså, hvad fanden var det for noget, ikke? Og alle samlede sig af modstandere i det, man kaldte folkebevægelsen, ikke? Også af kommunisterne og SF. Ja, faktisk alle på venstrefløjen undtagen VS. Det der, det var simpelthen for nationalpopulistisk til vores samstemme. Vi mente, skulle man kritisere EF-medlemskabet, så var det konstruktionen og indholdet, man skulle kritisere. Og ikke køre en kampagne på, vi vil give overrenter på lakker, og jeg vil gerne være dansker, når jeg bliver stor. Altså. Og så have en bevægelse, hvor en af spydspidserne er Søren Krarup, og så venstrefløjen går med i den, ikke? Det var simpelthen lige en skefuld for meget til os. Vi stod udenfor, at det var strammeren, der havde VS på det tidspunkt. I så førte sig fuldstændig åndssvagt, da vi fik adgang til partilederdebatten, og sendte en ung student, der aldrig havde prøvet det før, ind, og som brugte hele sin tid på at skælde ud på de andre modstandere. Det var bare, altså, det er jo fejlgreb uden i. Men det, at vi holdt os uden for det der nationalpopulistiske, det synes jeg stadigvæk var rigtigt. Og der har været populisme mange andre steder, også på venstrefløjen, så lad os hellere tage fat på os selv. Jeg mener, at det også var populistisk, når SF og DKP og så videre skældte os ud i sin tid, fordi vi kom med nogle af de der forslag. Altså vores energiforslag, der viste, at man sagtens kunne komme et langt stykke vej med alternativ energi. Det blev jo skældt ud som formynderi. Hvis man ville begrænse retten til at bruge fossile brændsler og tvinge nogen til at gå over til varmeanlæg og så videre, og sol og vind og jordvarme og så videre. Nej, det var for formynderisk, ikke? Modstand mod a-kraft, de var sgu da heller ikke på banen, før det viste sig, at OOA, det var VS, der startede, vi var før OOA, men jeg skal indrømme, at det var ikke os, der holdt gejsten tilstrækkeligt op. Det var i høj grad OOA, og som sagt med Tavsgaard. Men SF'erne og DKP'erne overhovedet ikke, de gik derind for atomkraft med brask og bram. Jeg ved godt, at både Holger K. og Willy Søvndal sikkert har været i rigtig god tro, når de altid har sagt, jamen alle ved jo, at SF er det grønne parti, ikke?
Alle ved det, og i starten, der blev vi jo hånet for det, og vi blev kaldt barfosindianere. Det er tredobbelt historieforfalskning. For det første, så var det ikke, ordet var ikke barfosindianere. Jeg kan huske ordet. Det var disse hjemmefødende, biodynamiske barfodsgængere. Hverken mere eller mindre. Og det var ikke SF, der var rettet mod, det var VS. Og hvem var det, der rettede? Det var så god SF's miljøordfører Morten Lange, der sagde det. Men den har de efterhånden fået sublimeret til, at SF var dem, der startede, og var det grønne. Det var fint, de kom med. Det tog over 10 år, før de kom nogenlunde med. Men det var sgu da fint, at de endelig kom. Diskussionen om midlerne i en politisk kamp, men også på mange punkter indeholdt noget populisme også for venstrefløjen. Holdningen til demokrati, til udlænding, ikke mindst til udlænding, indeholder en meget høj grad af populisme. Hverken SF eller DKP tog at røre ved udlændingsspørgsmålet. Det var der nogle andre, der blev nødt til, og det var så os. Og fint nok med det, som sagt. Dem, der ligger på spærregrænsen, det er dem, der har forpligtelsen. Kan I huske, at Preben Møller Hansen kom ind med fælleskurs? Der gik ikke 14 dage, men det var allerede i valgkampen, at han fuldstændig lagde sig på linje med Glistrup i udlændingsspørgsmålet. Altså, hvis ikke det er populisme. Claus Riffberg, altså hvad er det hele taget den der venstrefløj, når man taler om venstrefløjen over for højre populismen? Jeg kan ikke finde et fælles udslag for den der venstrefløj. Jeg har i årtier synes, at det der udtryk, det var fuldstændig misvisende og ødelæggende for os. For hvis vi accepterer det begreb venstrefløjen, så bliver vi sgu også taget til indtægt for det kommunisterne stod for. Sovjetsystemet, undertrykkelsen, de manglende frihedsrettigheder, i en større sags tjeneste osv., og deres betonøkonomiske system, som vi aldrig kalder socialisme, men altid, der mangler bedre, ikke mere at sige det mere præcist, end at det er statskapitalisme. Ja vel, de har taget produktionsmidlerne og gjort dem til fælles ej, men i staten, en stor, stærk stat, der skulle stå for hele landet, det er sgu ikke meget med socialisme at gøre. Men sådan er det, og da nu afdøde Claus Riffbjerg, jeg tror det var i 79, fik en rigtig god idé, synes jeg. Han ville lave et nyt tidsskrift, der hed Danmark Nu, og der skulle komme et nummer hver 10. år. Det var meget skægt, ikke? Altså, og så skulle det blive et billede af Danmark Nu, i 79, og så i 89, og så videre. Og så henvendte han sig til 40 mennesker, og jeg var så en af dem. Jeg hørte den eneste politiker udover Anker Jørgensen, der blev kaldt ind til det der. Jeg ved ikke hvorfor, men det har nogen bare synes. Og ellers var det jo mest forfattere og sådan nogle folk. Og vi skulle være at skrive vores lille artikel om Danmark Nu. Og jeg kunne sagtens leve et eller andet op at skrive på skuffen, ikke? Som de ikke havde ville tage andre steder. Det tror jeg, der skete ikke de 40, der gjorde, når jeg så det bagefter. Men jeg tænkte faktisk alvorligt på det. Altså, hvis det her tidsskrift kun skal komme med 10. år, så bør jeg finde et eller andet, som jeg synes er så væsentligt, at det også står om 10 år som noget, det var vigtigt at tage fat på. Og så valgte jeg at tage fat på det der fuldstændig håbløse begreb venstrefløjen. Så hvad er det for noget, når vi snakker om venstrefløjen? Og så fik den ellers ikke for lidt med at prøve at skære igennem. Hvor er vi fuldstændig diametralt uenige? Det var jo tit med DKP'erne for eksempel. Vi var de yderste, simpelthen, i de der spørgsmål. Om stort er godt, som de mente, om atomkraften, om nej, sådan noget privat, noget som Christiania, det skulle da lukkes af staten, ikke? Der skulle være statskontrol over det hele, sådan nogle selvbestaltede et eller andet. Det var der. Altså, vi var i fuldstændig modstrid med dem på alle andre punkter end socialpolitik. Stort set alt det andet. Så jeg valgte at tage det der venstrefløjsbegreb op, og så blev jo et tidsskrift, jeg ved ikke, det var min skyld, det tror jeg, men altså i tidsskriftet som helhed, blev sgu ikke særlig godt, så Claus opgav at komme med nummer 2 og nummer 3. Det var aldrig til mere, der kom et nummer, jeg mener, det var 79. Der var det især har gjort sig gældende med den her populisme, men som sagt, både fra venstrefløjen i sin tid i hvert fald, og noget nu igen, og selvfølgelig i høj grad fra højrefløjen, det er jo et spørgsmål om udlænding og flygtninge. Og
Altså, jeg kan kun sige meget kort. Jeg synes, at Nyrup havde fuldstændig ret, og har fået fuldstændig ret, da han sagde til Dansk Folkeparti, hvilket han har fået så mange høv for. Stuerene bliver I aldrig. For hvad er der sket? De har ikke flyttet sig 1 centimeter, men alle de andre stort set er søgt derover. Så det er ikke Dansk Folkeparti, der er blevet stuerene. Det er stuen, der er blevet beskidt. Jeg nærmer mig Lars' grænse, så for ikke at tage et nyt tema op, det kan vi jo gøre det bandest her, så tror jeg, vi stopper der. Nej. Ja, så er der pause, men jeg er nok sikker på, Preben, at jeg kan jo høre, at folk gerne vil høre lidt mere, at når der kommer nogle spørgsmål her efter pausen, så tror jeg, at du har mulighed for at fortsætte.